Pelle, næste opgave gælder AGF på udebane i Aarhus. Hvordan ser man frem mod sådan et naboopgør som Silkeborg-drengen? Ja, vi glæder os. Eller jeg glæder mig i hvert fald. Det bliver fedt. Altid sjovt at komme i Aarhus, og så prøve at se, om vi kan slå dem. Så ja, vi glæder os. Og så på det seneste har du også fået spillet dig lidt mere fast ind i de startende 11. Hvordan er det for dig selv ligesom, at have bidt dig lidt mere fast fra start af? Det er dejligt. Det er dejligt. Det er noget, jeg har trænet mig til. Der har været mange sæsoner, hvor jeg ikke har spillet, og det nu endelig kommer lidt startpladser. Det er bare dejligt, og så skal jeg give den ordentlig skalle, fordi jeg ser, om jeg kan holde ved. Ja, hvad håber du på? Hvordan håber du på, at kampen bliver ud af os? På vores præmisser, ikke som man plejer at sige, at vi ligesom har bolden, og ja, vi forsøger at spille vores spil, og se om vi kan matche deres fysik, og så ja, spille rundt om og så forhåbentlig vinde. Og så håber du vel også på lidt ekstra hjælp fra udbaneafsnittet i Aarhus? Ja, det plejer i hvert fald at være rimelig fyldt op, det håber vi også den her gang, så ja, det kunne være dejligt med en masse SIF-fans, det er altid dejligt at kunne høre dem. Ja.